Her kommer der en DIY på at lave den her fine sløjfehalskæde. Det du skal starte med er at klippe 2 nylonsnore cirka 40 cm, og derefter skal du lave den her lukning på hver af dem. Derefter så fylder du altså bare perler på i den ønskede farve og størrelse, lige hvad du har lyst til, og de skal altså bare være så lange, som du kunne tænke dig, at din halskæde skal være. Og her har jeg lavet den første, og det gør du egentlig bare med begge to, og her er de færdige. Nu skal du til at lave sløjfen, og der starter du altså med at putte en stor perle på, og derefter fylder du nogle små perler på igen, som skal være buen på den her sløjfe. Så kører du igennem den store perle igen, og derefter laver enden på sløjfen. Til slut så putter du lige sådan en lille lukning på og rundt om en perle, og så kan du egentlig afslutte den fint ved at klemme den sammen med din tang. Og for at lave en pæn lukning kan du lige køre snoren igennem nogle af de forrige perler, og så egentlig klippe den ind. Så har du egentlig halvdelen af sløjfen. Så tager du den anden nylonsnor og kører igennem den store perle igen, og så laver du den her bue med de små perler og kører igennem den store perle igen. Så mangler du egentlig bare lige at lave den sidste del af sløjfen, og det fungerer præcis som den anden måde med at lave lukningen og køre den igennem de forrige perler, og så kan du egentlig bare klippe den af. Så har du egentlig en færdig sløjfehalskæde, som er klar til at blive brugt. Tak fordi I så med.